Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en video. I dag der skal vi simpelthen se på den pakåbning, som jeg lavede i går på min stream, hvor vi altså skulle åbne for de 36.000 FIFA points, som er de eneste, jeg har lagt ind i år, og de eneste, jeg sådan regner med at lægge ind i år. Og vi fik der pakket nogle rimelig gode spillere, så jeg håber, I nyder videoen. Hvis I skulle have lyst, så vil I selvfølgelig rigtig gerne allerede nu trykke på subscribe-knappen. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad, at vi sigter mod de 25.000 subs i løbet af FIFA 21. Og det kunne I jo passende hjælpe med lige nu, men ellers så vil jeg bare sige, nyd videoen. Første pakke, har vi held? Djoko! Er det Romas logo? Jimmy, så det vil sige, hvis du donerer på MobilePay, så kommer det op på skærmen som en alert. Pjanic! 85! Det er så ikke en walkout, men det er da tæt på. Hvad går sådan en som Pjanic for? Han går nok ikke for så meget. Ah, det var en skam. Det var en skam. Men yes, vi tager ham, og vi er via. Jeg skal ellers have råd til et hold, jeg kan spille de der 5 rivalskampe med bagefter. Lo Celso. Han går for noget. Han går for noget. Det skal han gøre. Lo Celso. Er vi ude i en 7K? Måske. Dejligt. Og der er money der. Der er money. Money i Patrick van Aanholt. Shit, der var ikke så mange money, som jeg havde forventet. Ham gemmer jeg faktisk i klubben. Ham kan jeg godt finde på at bruge. Får også en hunter. Skal man sælge sådan noget med det samme, eller hvad? Nej, den går ikke for noget. Det er klart, alle de sidder og åbner pakker, og vi gemmer den. Det er den forkerte, Dion. Det er den forkerte. Kom så. Parejo, 85. Der er også en lille smule skejs der, tænker jeg. Eller hvad? Altså, er vi ikke ude i 5K alligevel? Men alle de der højt rated spillere, de kommer til at stige, så snart der kommer en SBC. Men jeg vil lidt hellere have penge for dem nu, så jeg kan købe hold. Det var godt nok hurtigt. Hvad bliver der skrevet? Depay har banket Bamser ind. Martin Braithwaite. Okay, der er marquee matchup, så det vil sige sådan en som Erik Bailly. Er extinct. What? Helt sikkert. Tico. GG. David Silva. Første walkout. Let's go. Let's go. David Silva, manden. Please ikke sige, han går for sådan. Okay, går han for så meget? Ej, okay. Så kommer vi ned i prisklassen. Rigtigt, men ved vi, hvornår at kampene skal spilles? Goretzka. Det er løgn, mand. Der var der skejsen. Der ramte vi den, gutter. Eller vi ramte i hvert fald en lille smule. Let's go, man. Goretzka. Der var vi. Endelig. Eller endelig. Altså, vi har ikke åbnet så meget nu, men dejligt at se, at vi får en spiller. Altså, er det bare at sende ham afsted med det samme, eller hvad? Brug ham. Åh, det kunne jeg også. Okay, jeg gemmer ham. Jeg gemmer ham lidt. Og jeg lavede en Road to Glory episode på PlayStation i går. Den kommer ud klokken 16.15, og Xbox har jeg ikke åbnet endnu, udover. Oj! Det Theo Hernandez fik vi lige i Player Pick. Det er jo manden fra sidste år. Han er extinct. Og skal jeg sælge ham for 15k? 15k er han extinct for. Okay, jeg venter. Theo Hernandez i fucking player pick med max 80 rating. Altså, det er jo gaven. Det er jo gaven. Det går godt indtil videre, synes jeg. Altså, at vi lige fik ham... Pierre Emil også. At vi lige fik, hvad hedder han, Goretzka. Det redder rigtig meget. Kolder en lille Mbappe. Ej. Så tror jeg sgu også, at vi kan gå på vandet, hvis det er. Quincy Promes. Ærligt. Han må sørme også gå for noget der. Altså, det er bedre end... David Silva. 9K. Skal han afsted sådan en som Promes? Er det ikke sådan en folk, de gerne vil have, kommer til at have her til at starte med, eller hvad? Har Klaas været heldig? Han er også en maskine. En held maskine. Nej, inform! Jamie! Hej, det var ikke engang en inform jo. Altså, hvorfor skal man også blive snydt på den måde? Parejo igen! Money. Se, det er sådan noget der. Hvis jeg bare kan blive ved med at pakke det bare en gang imellem, så tjener jeg da nogle coins i sidste ende. Det er fint. Det er meget fint. Mbappe! Er der nogen, der kan se, hvornår det er en rare, og hvornår det ikke er en rare? Okay. Brand. Varm. Har han stadig et stjerne weak foot, er spørgsmålet. Når vi har pakket ham en gang. Har han stadig et stjerne weak foot? Yes! Hold kæft. Maskine. Han må virkelig være god med højre ben. Vi må se, om spillet er bedre end sidste år. Indtil videre føler jeg i hvert fald, det er sværere at lære. Og jeg har kun spillet 2 squadbandskamp.
Hvilket også betyder, at der er større skill gap, fordi... Øj, Thomas Partey, det må være godt. Har du ikke stadig Photoshop? Jo. Hvorfor er der Quake? Selvfølgelig skal jeg det ikke huske. Der er nogen, der skal stå for at holde styr på drengene, mens dig og Morten er på banen. Øj, Marcus slår det inden. No way! Come on! Come on! Og hvad med Partey? Nej! Samme pris! What? What, what, what? Shit, en pakke. Gem eller selv? Gem eller selv? Hvad siger vi? Nej, jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge dem. Jeg har jo også Goretzka, og de der to, de skal nok spille defensive midt begge to, så jeg kan ikke have tre defensive midt. Jeg kan godt se, at det ville ellers være et sjovt, sjovt strong link. Hvordan laver man trade-offer? Det tror jeg sgu ikke, man kan. Walkout! Nej, det var den forkerte Henderson. Hårdtider. Der. Nu sker det. Hector Bellerin. Jeg sagde jo, at der ville komme noget godt. Det er da okay, eller hvad? Hvad går han for? 9,1. 8,... Altså, jeg er jo personligt ikke fan af Bellerins kort. Jeg synes simpelthen, at han mangler for meget ud over sin pace. Så det tænker jeg bare at skippe afsted med det samme. Men hvad tænker vi, han går for? Er vi ude i 8,4? Bliver han så solgt med det samme, eller hvad? Hvad er det bedste, du har pakket? Udrupstegn bedste, far. Schmeichel. 10k price range. What? Hey. Jesus Navas, 84 rated højre bak. 87 pace. Wow, er vi ude i, at han koster 10k, eller hvad? Titi. Ej, han ringer. Han ringer. Hey, Rakitic. Ah, hvad med det? Hold nu op. Det går, der går totalt den spanske liga i den. Ja, falden, er vi enige? Kom nu lige, EA. Det er rare. Okay, Roussillon. Ligner 20k, eller hvad? What? Hvordan kan han gå for så meget, når Alfonso Davies også er i den liga? Jeg kan ikke så lige i Danmark. Nu! Ah, forkert Hazard, mand. Nå, hey, Boateng. Ham gemmer også. Boateng. Så har jeg Boateng, og jeg har Goretzka. Og så mangler jeg bare lige... Kom med mig, Amy. Limer et godt kort, mand. Han må da også gå for noget, så. Ja, ja. Ja, ja. Kommer tættere på at få nogle gode sager. Så du er selvfølgelig altid velkommen. Det tror jeg ikke, du er i tvivl om. Hvad har vi her? Peppe. Kunne han gå for noget? Peppe. What? 20k plus? Måske lidt under 20k. Det er jo sindssygt nok. Kom nu. Der skal bare ligge et eller andet og gemme sig her til sidst. Altså, det skal der bare. Er der nogen af dem her, der går for noget? Manolas. Manolas burde gå for noget. Burde han ikke det 82 pace som CB? 12, tror jeg. Okay, det er fint nok for et player pick. Det tager vi. Come on. Der. Shota. Han er extinct, så vidt jeg ved. 10k. Ingen på markedet. Åh, kom nu. Åh, jeg er hurtig. Jeg tror ikke, jeg fik ham. Ikke det smack sauce. Ej, men altså, hvis du sidder og håber på et icon, så bliver du også skuffet, hvis Max Sauce, han kommer frem. 84 rated inform. Hvad er vi ude i? Ej, han er bare ikke kviksalgsværdi, er han? Cancel her. Ej, det var dumt. Ah, hvorfor er han kviksalgsværdi? Det kunne have været så mange, der var bedre. Det var altså stærkt at åbne de FIFA points her, synes jeg. Kukke! 85. Let's go. Der er lidt penge der. Lidt penge at komme efter, tror jeg. Okay, det var ikke mange, men vi tager det alligevel lidt bedre end ingenting. Der skete der noget, tror jeg. Bone! Ah! Vi har fået 3 informs nu, og det har ikke været nogen af de sådan gode. Man sidder også bare, med, når man kommer så langt ned i pointsene, 2800 tilbage, så sidder man bare med følelsen af, der kommer ikke noget. Og så kommer der alligevel Renato Sanchez, som sikkert også går for sådan lidt. Jeg er faktisk tæt på at være extinct. 8.400. Jo, hvor meget vi har tjent. Jeg har ingen idé. Men det der, det hjælper helt bestemt på det. Franks her til sidst. Frankie de Jong. Klart den spiller, der går for mest af dem, jeg har købt. Pakket noget. Let's go, man. Let's go, de Jong. Hvor er det? Helt fantastisk. Helt fantastico. De Jong.
en del af klubben. Og så kom der alligevel noget her på falderæbet. Ej, hvor det gav en 2 i træk. Ja, jo, Region, han må også gå for noget, jo. Ja, 10, 15 plus måske. Let's go, Region. Ikke dårligt. Og 1000 coins. Okay, se, så begynder vi at snakke nu. Så begynder vi at snakke EA. Er vi begyndt at samarbejde her til sidst? Kommer der sgu lige en Fabianski ud der og tænker, at han skal være en del af festen. Jeg bliver nødt til at gå ind og lave en draft. Nå, mega pak med sjældne kort. Hvis vi skal have noget godt for sidste gang i dag, så er det altså nu. Jeg ved stadig ikke, hvordan man kan se, om det er en walkout. Det kan I sikkert. Tyskland. VM. Bayern München. Er det Sané? Leroy Sané! Let's go, man! Hvad koster han? Lukas, velkommen til, min ven. 100k! Slap af, Lukas. 100k! Let's go! Leroy! Let's go! Kom så! Giv mig Neymar, så er jeg fri for at købe ham. XD. Eller ikke XD, det er rigtigt nok. Region. CM. Real Madrid. Modric. 87. Walkout. Let's go. Hvordan ved I det? Jeg har stadig ingen anelse om, hvordan I ved det. Og det var altså alt for den her video. Alt i alt, så lykkedes det mig at skrabe ca. 800k sammen til et starterhold på Xbox. Hvilket jeg egentlig synes er fint nok, fordi på min PlayStation-account starter jeg med ingenting. På Xbox starter vi med 800k, så det synes jeg, det er okay. Hvis I har nogle idéer til, hvilke spillere I synes, jeg skal købe til mit hold, så skriv ned i kommentarfeltet, så tjekker jeg det, og så gør jeg det måske. Men ellers så vil jeg rigtig gerne like videoen, hvis I kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.